Schmidt-Pommern, Tuhof distrikt, Przeklevo kommune. Her i disse herlige omgivelser har aktieselskabet Polder sit hjemsted. Polder er en landbrugsvirksomhed med hovedvægten lagt på svineavl, svineproduktion, planteavl, foder- og staldinventarproduktion og sidst, men ikke mindst, produktion af vedvarende energi. The fact that I have been the initiator of creating the companies Polder ejes af over 80 danske landmænd, som har besluttet sig til at benytte deres viden og erfaring til at investere i landbrug i Polen. Polder dyrker i alt over 15.000 hektar landbrugsjord, driver svineproduktion på over 20 farme og beskæftiger over 550 medarbejdere. Produktionen foregår i Pomorski, Zahotny Pomorski og Wielkopolski amter, fordelt på over 30 forskellige ejendomme, beliggende i 17 kommuner. Produktionen i Polder starter i marken. Selskabet dyrker fortrinsvis lette og sandede jorder. Hovedafgrøder er foderkorn, raps og majs. Planteavlen er fordelt på 3 ejendomme, nemlig Pavówko i Przeklevo kommune med næsten 5.000 hektar, Giżyno i Kalisz Pomorski kommune med over 5.000 hektar og Rzece Pomorski i Świerczyno kommune med næsten 3.000 hektar. I markbruget anvendes der avanceret produktionsteknologi og de mest moderne landbrugsmaskiner. Hos Polder er miljøbeskyttelse et vigtigt fokusområde. Et godt eksempel på det er for eksempel pløjefri dyrkning. Polder var blandt de første landbrugsproducenter i Polen, som begyndte at bruge 600 hestekræftes Challenger bæltetraktorer udrustet med 8 meter power. Denne dyrkningsmetode reducerer antallet af behandlinger på marken, hvilket desuden medfører formindsket forbrug af brændstof. Selskabet anvender planteværnsmidler med omtanke og bruger altid den lavest mulige dosering af hensyn til miljøet. Polder anvender også andre og meget moderne løsninger inden for planteavl. GPS-baseret autostyring sikrer en høj præcision af behandlinger på marken, mens samme teknologi, anvendt på mejetærskere, gør det muligt at fremstille udbyttekort. På den måde kan man nemt udarbejde nøjagtige gødningsplaner for at tilføre udvalgte afsnit af marken den rigtige dosering af næringsstoffer efter behov. På den måde tilgodeses både plantevæksten og miljøet bedst muligt. En vigtig del af Polder miljøvenlige politik er udnyttelse af gylle som en værdifuld naturgødning, der udbringes på markerne efter gødningsplaner, som på forhånd er blevet godkendt af de respektive myndigheder. Markbrugets maskinpark repareres og vedligeholdes af Polder egne værksteder i Giżyno og Pavówko. Hvert år høster Polder over 50.000 tons korn og raps. Foderkorn fra Polder marker opbevares i selskabets magasiner, hvorfra det transporteres videre til fodermøllen i Kujawa, som til gengæld producerer og leverer foder til alle farmene i Polder. Den moderne Kujawa fodermølle fremstiller ca. 115.000 tons foder om året. Polder producerer foder af høj kvalitet på baggrund af HACCP kvalitetskontrolsystemet, som garanterer, at hele produktionen kontrolleres og monitores i alle dets faser. Kornkvaliteten tjekkes ved levering og under oplagring, mens produktionen af foderblandinger foretages under skarp kontrol. Produkter af høj kvalitet bliver derefter transporteret til alle selskabets farme. Polder hovedaktivitet er svineproduktion.
Svineproduktionen i Poldanor er fordelt på over 20 ejede og lejede farme samt kontraktproduktion i samarbejde med lokale landmænd. Produktionsgrundlaget er over 17.000 søer med en årlig produktion på mere end 400.000 slagtesvin og polte til avl. Svineproduktionen tager sit udgangspunkt i en god genetik, som sikrer en høj sundhedsstatus og en høj kødprocent og kvalitet. Svineproduktionen er opbygget efter multisite-konceptet, hvor produktionen foregår på 3 typer enheder, nemlig så, fravendings- og slagtesvinefarme. Poldanor lægger stor vægt på dyrevelfærd, hvilket giver bedre produktionsresultater. Dyrene passes godt og samvittighedsfuldt af Poldanors veluddannede personale. Et andet vigtigt område, som firmaet fokuserer på, er de sanitære og veterinære forhold, den såkaldte biosikkerhed, som skal garantere besætningens høje sundhedsstatus og et øget økonomisk udbytte. De fleste af Poldanors farme skal have IPPC-miljøgodkendelser som bevis på, at hver farm anvender de bedst tilgængelige teknikker i forhold til miljøbeskyttelse. De gode og ensartede slagtesvin bliver opkøbt af slagterier i hele Polen, men de fleste dyr slagtes på Prime Food-slagteriet i Przelewo. Prime Food er et moderne slagteri, som forarbejder ca. 9.000 grise om ugen, mens kødvarerne sælges både i Polen og i udlandet. Poldanor har også slagtekvæg. En besætning på næsten 200 styk opdrættes på en farm i Rzece Pomorskie. Produktionsorganisationen og lange afstande mellem de enkelte ejendomme kræver en velfungerende transportafdeling. Poldanor råder over en vognpark, som sikrer effektiv transport af dyr, afgrøder og foder. Vognparken tæller i alt over 30 trækkere og en lang række specialiserede trailere. De transporterer ca. 25.000 grise og 4.000 tons råvarer og færdigfoder om ugen. Poldanor har siden etableringen prioriteret miljøet meget højt. Selskabet har i løbet af 13 år indført en række nyskabende, miljøvenlige løsninger i landbruget. Poldanor var blandt de første landbrugsproducenter i Polen, som begyndte at tilføre gylle på marker med slanger og opbevare naturgødning i tætte, overdækkede beholdere under opsyn. Poldanor var det første firma i Polen, som i 2005 åbnede et moderne farm-biogasanlæg i Pawłówko og modtog for det en hædersbevisning, HIT i Pommern 2006. I biogasanlægget bliver den faste del af gylden omdannet til metangas, som derefter kan forbrændes i en motor, der producerer strøm og varme. En del af strømmen bruges af selskabet, mens det, der er til overs, sælges videre. En sidegevinst ved afgasset gylde er en betydelig reducering af lugtgenerne ved udbringning. Produktion af grøn energi betyder, at Poldanor bidrager til mindre udledning af drivhusgasser, altså CO2. Poldanor har planer om at etablere yderligere 14 biogasanlæg i de næste 3-5 år. Poldanors landbrugsejendomme blev bortforpagtet af den polske stat og krævede i starten omfattende renovering og investeringer i moderne teknologi. Til det formål oprettede Poldanor sin egen byggeafdeling og servicecenter i Unihobec. Poldanor har dermed skabt yderligere 100 arbejdspladser, og afdelingen producerer blandt andet staldinventar af beton og metal, ligesom der udføres alle former for bygge- og anlægsarbejder, samt renovering af forældede og forfaldne bygningskomplekser. Moderne maskiner og teknologi, renoverede bygninger og en god teknik er ikke nok til at opnå succes. Poldanors allervigtigste aktiv er motiverede og veluddannede medarbejdere, som finder arbejdet i Poldanor spændende og udfordrende.
En god og motiverende arbejdsplads skabes ikke kun af en god løn, men også af en åben dialog mellem medarbejder og ledelse, baseret på tillid, respekt og personlig udvikling. Poldanor beskæftiger ca. 540 ansatte fra flere kommuner i Pommern og Storpolen. Poldanor har for nylig sat sig som mål at efteruddanne alle medarbejdere og har derfor igangsat et omfattende undervisningsprojekt under navnet PAMA. PAMA Undervisningscentret har til formål at undervise Poldanors medarbejdere i anvendelse af moderne ledelsesprincipper og siden 2008 også i moderne svineproduktion og planteavl. Kurserne holdes af undervisere fra Polen og Danmark samt erfarne Poldanor medarbejdere. Et velmotiveret team af Poldanors medarbejdere er også blevet opbygget gennem en række fælles arrangementer, hvor Poldanors ansatte også lærer hinanden at kende på andet end det professionelle plan. Poldanor gør sig umage med at passe på sine ansatte, hvilket omverdenen har fået øjnene op for. Poldanor fik derfor tildelt hædersbevisningen Solid Arbejdsgiver 2006 i Pommern. Poldanor anstrenger sig for at blive en pålidelig og respekteret partner for det lokale samfund. Ansvaret for samarbejdspartnere og naboer skal baseres på tillid og gensidig respekt. En af Poldanors visioner er at bidrage til udvikling af den lokale infrastruktur, skabe gode arbejdspladser og fremme kulturmæssig integration mellem Polen og Danmark. Prioritering af miljøet og egnsudvikling er en af selskabets vigtigste målsætninger, som virkeliggøres ved hjælp af konkrete tiltag, blandt andet medfinansiering og modernisering af lokale veje og anden infrastruktur, sponsorering af idræts- og sportsklubber, sponsorering af kulturelle arrangementer, sponsorering af arrangementer for børn og unge, sponsorering af tiltag for miljøbeskyttelse, finansiering af hjælp til handicappede og syge. Siden begyndelsen har selskabet haft en målsætning om at medvirke til udviklingen af den polske landbrugssektor. Selskabet har etableret et tæt samarbejde med lokale landmænd på en række områder. Indkøb af korn, kontraktproduktion af grise, bortforpagtning af jord, hyldeaftaler, samarbejde med landbrugsskoler og landbrugshøjskoler, vejledning i produktionsmetoder. Poldanors moderne og miljørigtige landbrugsvirksomhed har skaffet firmaet adskillige præmier og hædersbevisninger. Poldanors mål har altid været at drive et moderne mønsterlandbrug og sætte nye, høje standarder. I fremtiden vil Poldanor udvikle nye produktionsmetoder, producere grøn energi på biogasanlæg og fortsætte med uddannelsen af medarbejdere, så selskabet kan fortsætte som en førende landbrugsvirksomhed i Polen, der kan imødekomme markedets og kundernes behov.